Det britiske museum efter lukketid er som en drøm, der går i opfyldelse. Soringsfe, det er nærmere et mareridt. I har været jeres små udtryk, ikke sandt? Som Susan har Nora, Vera har Jøsses, Stubbe har Soings, ikke? Selv Janen siger, vend lige en halv. Oh. Jeg mener, ja, min pointe er, at du bare siger dit navn, sådan scooby-dooby-doo. Du siger det på en sjov måde, men det er jo bare dit navn. Det er ikke et udtryk, hvis du forstår. Jeg forstår det ikke. Du skal have et udtryk, hvis du forstår som hvad så, fæser? Ah, den er allerede taget, men du kan sige, du ved. Hvad så, dyrlæge? Du tager til dyrlægen, formoder jeg. Du ved. Hey, hvad så, dyrlæge? Eller du ved. Bare tænk over det. Nå, ja, jeg forstår det ikke. Jamen, så find på noget bedre, hvis du er så klog. Bare hold op med at sige dit navn. Det er jo dumt. Det er jo et navn. Ricky Gervais. Ricky Gervais. Det er fjollet. Her antikvitetshandler, er du okay? Jeg tror ikke, jeg er alene hernede. Hvad var det? Mumien? Jeg tror, den er hernede hos mig. Nej, nej, hold da væk! Hvor bliver han af? Statue! Nu har du sørme fået mig i problemer igen. Ikke ansigtet, ikke ansigtet! Wow!